Eksempel her. Cosmopolis er et internationalt projekt, som er støttet af EU, som har til formål ligesom at set fra skolens side, så det er ligesom med at styrke internationalisering, som er en af de mål, vi har, som både os ministeriet har, men også KTS har, og styrke internationaliseringen i alle vores uddannelser. Barometric pressure is increasing, but it's still below the levels that we see in winter storms. We're up by 13 millibars from where we were before, and it weakens as it moves in from the shore. Please. Og Cosmopolis startede på den måde, at jeg var inviteret til et møde i Madrid, Spanien, på en skole dernede, der hedder Bruenza Bonita. Og der blev så Cosmopolis født, som var inspireret af et hollandsk tv-program, der eksisterer på nettet, der hedder Metropolis. Og projektet kører så over 2 år. Det gør den her slags projekter. Altså man får bevillingen til over 2 år. Og man får den først og fremmest til mobilities, det vil sige til at rejse. Carol, let me talk, 'cause I got something to say, oh please. Carol, let me talk, oh. Altså det er jo rigtig vanskeligt at sidde 4 forskellige nationer eller 4 forskellige kulturer og skulle blive enige om, hvordan projektet skulle være. Dels møder man op med forskellige forudsætninger og forskellige idéer til, hvordan det skal se ud. Det hele foregår på engelsk, så der kan også være nogle sådan sprogbarrierer. Ikke? Der er nogen, der er rigtig gode til engelsk, og nogen, der ikke er så gode til engelsk. Så der kan nemt komme nogle misforståelser. Won't you let me do my job? I'm trying to explain that once the pressure builds, the storm will fizzle out. I'm sorry if your feeble brain can't follow what I say, but I have dumbed this down as far as I will go. Det har ikke været, som vi har forventet det. Specielt ikke med vejret. Vi har forventet nogle aftaler, men de var ikke blevet lavet. Men nu gør vi det bedste ud af det. De ting, vi skulle gøre i morgen, det gør vi bare i dag. Oh, please, Carol, let me talk. Oh. Først og fremmest er det, der er vigtigst, er på en eller anden måde, at I som elever får åbnet øjnene op for, at der er muligheder i udlandet, ikke mindst i Europa. Fordi den uddannelse, som I er påbegyndt, er international. Altså det er noget, man kan arbejde med alle steder, men det er noget, der på tværs af landegrænser. Carol, let me talk, 'cause I got something to say, oh please. Carol. Jeg har en idé om nogle måder, vi kan stykke en ny ansøgning sammen. Men på den anden side er vi heller ikke sikre på, at det er det rigtige, og det er det, vi gør. Jeg vil da kunne rigtig godt tænke mig, at det kunne fortsætte i længere tid, fordi 2 år er ikke voldsomt lang tid for et projekt af det her omfang. Der er rigtig meget perspektiv i det, altså at I får det så tidligt som muligt i uddannelsen, får det perspektiv med, at man ikke lader sig binde alene til, hvad der kan lade sig gøre i Danmark, men ser ud.